Goddag, jeg hedder Lasse Skov, og jeg vil snakke om manipulation. Det er et utroligt bredt emne, så derfor har jeg tænkt mig at kaste mig over en lille bitte del af den. Det er belønninger, og faktisk indirekte også straf. Og det er ikke nødvendigvis den mest effektive måde at manipulere folk på, men det er måske den mest almindelige måde at gøre det på. Jeg har læst psykologi på RUC, og så har jeg arbejdet i psykiatrien med et dagtilbud, jeg har været leder for i de sidste par år. Og der har ideen været at prøve at installere noget selvstyre og noget glæde ved livet hos nogle mennesker, som egentlig har det rigtig, rigtig hårdt. Så alle tricks gælder, også manipulation. Det, som det virkelig kommer til at handle om her nu i forhold til belønning, det er, hvordan man giver folk en belønning, som bliver sure. Hvordan kan du give folk en løn, som gør dem tosset? Og hvordan kan du give folk ros, så det bliver splittet rasende? Det kan du sagtens komme til at gøre. Der er et meget arkæisk eksempel fra 50'erne, som jeg egentlig vil lægge ud med. Det er de gode gamle dage, dengang kvinderne på en arbejdsplads primært blev motiveret at klappe i rumpen og en rimelig usel løn. De bliver så udvalgt, det var tider. De bliver så udvalgt en gruppe kvinder på AT&T, og der skal man så finde ud af, hvad skal der til for, at kvinder bliver glade på arbejde? Hvad skal der til for, at vi øger effektiviteten? Og det her det er i æraen, hvor economic man-teorien den florerer mest af alt. Det er ideen om, at mennesker vi er økonomiske mennesker eller væsener, og det er en idé, der lyder, at mennesker de regner sig frem til, hvad det er, de vil. Hvis folk de har talent og evner for at blive læge, så vil de gøre det, hvis nu lønnen er der til, hvis belønningerne er gode nok. Det er en meget, meget simpel teori. Jeg vil ønske, at den teori blev lagt på hylden, fordi den er i den grad forældet, men det er den ikke. Det er derfor mit oplæg her stadig relevant. Men de her kvinder de sidder på arbejde, og de sidder og sætter stik rundt mellem telefonforbindelserne. Og ind kommer mændene med de her notepads og tager noter og kommer med tiltag, der så skal gøre deres arbejde mere effektivt. Og hvad kan gøre arbejdet mere effektivt for kvinder end selvfølgelig nogle potteplanter? Så det gør de. De spørger dem, hvad kunne I tænke jer? Hvad med eventuelt nogle potteplanter til at gøre jeres arbejdsplads lidt hyggeligere? Så får de det. Så måler de på effektiviteten, og den stiger lidt, selvfølgelig. Får de et guldtæppe, og de spørger dem, er det bedre det her? Jamen det er det selvfølgelig, det er dejligt. Effektiviteten stiger. De får også noget varm kaffe om morgenen. Hver gang bliver de spurgt, og hver gang bliver de glæde, hver gang stiger effektiviteten. Men på et tidspunkt, så skal man jo se, hvor meget det her det egentlig er, de kan slippe afsted med at give. De vil kun give så og så mange potteplanter og så og så mange kopper kaffe. Det her det handler om effektivisering. Det skal gerne kunne koges ned til nogle få tal. Så de tager potteplanterne frem, og den spørger de sig i orden. Har dem det? Og det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt over, og så stiger effektiviteten igen. Så ryger kaffen også. De spørger dem, ja, de er selvfølgelig lidt kede af, at kaffen ryger. Indtil det selvfølgelig går op for de her folk, der præsenterer, eller der laver den her forskning, at det er fordi, de går ind og spørger. Det gør man ikke i 50'erne. Som sagt, det er 50'erne, det er meget autoritært, og kvindernes rolle er kun lige startet på arbejdsmarkedet. Det her er det første spæde opgør med den her gammeldags economic man-teori. Hvis nogen af jer nogensinde har arbejdet i det offentlige, så ved I, at det ikke er en tilgang til motivation og til håndtering af medarbejdere, som er overstået. Desværre er det mangel på indsigt. Det er det, som vi skal arbejde med i dag. Som udgangspunkt, så findes der to typer motivation. Og det her det er en skelnen, som jeg gør meget, meget, meget simpelt for at kunne nå det her på nogle få minutter. Vi har en intern motivation, som er, når folk de gør noget af en eller anden personlig årsag. Vi kan ikke komme ind på, hvad det kan være, men det kan være alting fra etik til forelskelse eller ambitioner. Det kan være hvad som helst. Man kan ikke vide, hvad det er. Det er også lige meget. Det er en helt anden snak. Men det her det er de interne ting. Det er det, som i virkeligheden det psykologien primært behandler eller beskæftiger sig med. Så har vi den eksterne motivation. Det er løn, måske den mest almindelige, men det kan også være straf. Det kan være sanktioner af forskellige slags. Det er, når der kommer en faktor udefra for folk til at gøre ting. Folk kan godt bede mig om at hjælpe en gammel dame over gaden. Det vil jeg gøre på grund af interne ting, fordi jeg eventuelt synes, hun ligger. Det kan også være en pligt, det kan være, fordi jeg har været spejder. Der er en masse ting, jeg kan have lært, som kan få mig til at gøre det. Hvis det dermed er, at jeg ikke må gå over for rødt, og der står en politimand ved siden af, så er det fordi, det er sådan en ekstern faktor, der gør det. Jeg har ikke lyst til at blive straffet af manden. Det vil være fjollet for mig at få en bøde. Economic man opererer udelukkende ved den eksterne. Vi kan tage et eksempel, der måske bedre kan illustrere det her. Hvis man tager for eksempel læger uden grænser. En almindelig læge i Danmark får omkring 40.000 kr. I løn om måneden. Det er en heftig gage. En fuldt uddannet læge, der tager afsted på en tur på læger uden grænser, han får 7.885 kr. Om måneden.
plus koster du sig, men altså det koster du sig i Afrika for eksempel, ikke? Så det gør han nok ikke for pengene af. Det her, det er altså, så nu ved vi udmærket godt, at den her person, den her læge, han vil ikke tage derned for lønens skyld. Det kan godt være, at han laver sin lægegærning i Danmark for sin lønens skyld, men hvis han vælger at tage til Afrika og risikere livet, vil han mærke, men så gør han det nok for en anden årsag, så ligger der en motivation et helt andet sted end hans løn. Men lad os forestille os, hvad der sker, hvis vi prøver at skrue på hans løn. Det kan vi sagtens komme til at gøre. Lad os sige, en overlæge i Danmark, han får 80.000, det er en prægtig løn. Det er også en læge, der det er slutningen af lægens karriere. Så 80.000 kroner løn, så siger vi, det er fint, vi sætter din løn op til 80.000. Men hvad sker der så med hans motivation? Har vi på den ene side den tidligere motivation, der var her. Han tager afsted for at gøre en forskel her i verden, for at hjælpe nogle mennesker, altså han er faktisk villig til at risikere sit liv for det her. Han tager ud for at redde nogle mennesker i det varme lande. Det gør han for 7.000 kroner om måneden. Eller 7.785, eller hvad der er. Men hvis nu pludselig giver ham 80.000 kroner for det i stedet for, så får vi faktisk et problem. Fordi problemet er, at der ikke nødvendigvis er plads til begge motivationsfaktorer samtidigt. Fordi nu begynder manden at regne. Nu kan han vælge, om han vil komme til Afrika, eller om han vil komme til Vietnam. Der bliver ikke skudt i Vietnam. Lønnen er den samme. Selvfølgelig vil han tage til Vietnam, tjene kassen. Nu kan de ikke længere få folk dernede. Hvis de sætter lønnen op for at leve uden grænser, så vil der ikke få folk til at tage til farlige steder. Det er den her mekanisme, når intern motivation og ekstern motivation begynder at interagere, der kan skabe en hulens masse problemer. Hvis en frivillig, for eksempel, når jeg arbejder frivilligt, det er der sikkert mange af, der gør. Jeg har selv arbejdet, hvor jeg har lavet nogle utrolig kedelige ting frivilligt. Jeg har gået og skrubbet scener og fejret og sådan nogle ting. Og det gør jeg ganske gratis. Hvis ham den ansvarlige kom ind og spurgte mig, om jeg ville være så venlig lige at tage det her over. Det tog godt en ekstra time, og klokken 5 om morgenen, jeg skulle nok gøre det. Hvis han kom ind til mig, så sagde, vil du være venlig lige at tage den her ekstra times arbejde, så får du 30 kroner. Så ville blive rasende. Så siger han, skulle tage at rende og hoppe. Hvis det rent faktisk ville være sådan, at hvis han havde givet mig 30 kroner i timen hele vejen, ville jeg sige, hvad fanden er meningen? Jeg vil da ikke lave det her arbejde for 30 kroner, men jeg vil gøre det gratis. Lige snart man begynder at blande økonomi og intern motivation sammen, så kommer der en proces, som en pragtfuld økonom, og det er ikke noget, jeg kan sige om særlig mange økonomer, men en pragtfuld økonom, der hedder Bruno Frey, han refererer til som crowding in-effekt eller crowding out-effekt. En crowding in-effekt, det er når man erstatter en intern motivation, når man erstatter en ekstern motivation med en intern, og en crowding out-effekt, det er det, vi skal snakke om de sidste par minutter herover. Det er når man erstatter en intern motivation med en ekstern. Altså, når lægen han pludselig mister sit drive for at gå ned og risikere livet for at hjælpe nogle andre mennesker, fordi at der bliver puttet økonomiske overvejelser ind i hovedet på ham. Så en crowding out-effekt, det er en mekanisme, som kommer ganske naturligt, når vi mennesker bliver i stand til at regne ud, hvad der foregår. Så derfor hedder den første umiddelbare regel i forhold til brug af motivation, en regel, som ikke anvendes særlig mange steder. Der bliver lønnen sådan set bare fyret ind i hovedet på folk, uden overvejelse. Der må ikke være sådan, at der er en åbenbar sammenhæng mellem den handling, man gerne vil have medarbejderen skal lave, og den belønning, du vil give dem. Fordi så begynder de at regne på det. Hvis de siger 30 kroner i timen, så sidder man og tænker, du er kraftigt med en usel løn. Hvis de i stedet for købte mig en hotdog, så vil jeg sige, at det er dejligt. Jeg vil være glad. Den kan ikke lige regne værdien af, når nogen serverer den til mig. Så hvis det er nemt for mig at regne det ud, så går der ballade i det hele. Og det er det, der hele kimen i forhold til at balancere intern og ekstern motivation. Du må ikke erstatte den interne, fordi du kan ikke nødvendigvis nemt få den igen. Og det er dyrt at give folk 30 kroner i den forkerte situation. Det er rigtig dyrt at give lægen 80.000 kroner for at gøre dem til en dårligere frivillig læge. Jeg kan have et sidste eksempel, der måske kan illustrere det her mere banalt og uden så meget livsfare. Lad os forestille os, at I har fået et barn. Det er en dejlig velopdragen unge, junior. Han slår græs, og det har han gjort lige sådan, han kunne. Så har han ligesom hjulpet lidt til derhjemme, og det er selvfølgelig værdsat. Nu bliver han 10 år gammel, og nu skal han have lommepenge. Så kan man gå hen og gøre en rigtig fejl. Nu er I jo kloge nok allerede nu, så nu ved I, at når jeg så siger, at hvis I vælger at gå hen og give unge 50 kroner i lommepenge for at slå græs, så har I gjort noget forkert. Det har I ligesom fået grunden for allerede. Hvis I giver unge 50 kroner for at slå græs, lad os sige, at det tager en time at slå græs, en meget stor græsplæne. Det tager en time. Hvad hvis I ikke lige har været i banken, og Julen ikke tager dankort, og I ikke kan give ham 50 kroner? Så er det måske ikke så nemt at få ham til at slå græs den dag. Hvad hvis I spørger ham om aftenen, om han vil tage opvasken? Det tager en halv time. Julen han regner hurtigt. 25 kroner. Før gjorde han det gratis. I har introduceret de 50 kroner, nu er det et problem.
Så hvis vi skal undgå den her crowding in-effekt, så skal vi undgå, at junior kobler handlingen at slå græs med belønning 50 kroner. Så skal de 50 kroner lægges diffust, de skal ligge og flyde rundt ud i rummet, og så skal han bare værdsætte det her. Hvis man i stedet for er lidt snedig, så siger man, junior, du får 50 kroner, fordi du er sådan en dejlig dreng. Hvis det skal også være manipulerende, så kan vi flette andre ting i den sætning. Du er en dejlig dreng, som hvad hedder det, altid gør dine pligter. Men det er kun den eksterne del af manipulation, vi skal snakke om i dag. Hvis du er en dejlig dreng for 50 kroner, så er der ingen skade sket. Så er du faktisk bare forstærket det hele. Og så er der stadig plads til, at den interne motivation, pligten til at slå græs, kan være der. Det er det.